Hold kæft, mand. Jamen, jeg er på vej. Nana, det er simpelthen det sjoveste, det her. Ja. Ja, vi skal rundt. Kom nu. Det gjorde jeg bare ikke. Og nej, du er ikke engang fuld endnu. Det kan. Ej, vi går ned på Rødkilde. Ej. Der kommer en fyr derhen. Nej, jeg bor her. Kom, vi går rundt igen. Det er sjovere her, hvor der er mennesker. Nej, vi går den her vej. Jo, vi skal. Jo, Nana, skal du også få varme med ham med øjnene i aften? Han skal nok komme og varme mig. Der er ikke. Ej, det er ikke Mads. Nej, Mads han er scanner, hvor. Ja. Ej, det kunne fandme være sjovt, det kunne. Nana. Ja. Nej, nu er det også heller ikke sjovt mere. Det er fandme sjovt. Nana, hvad fanden vil du gøre, hvis vi stoppede? Nej, Nana, nu kommer hun igen. Hende der.